Kasanilov sparker den. Det er godt sparket. 1-0 på Brygge. Og det er, jeg tror det er Figueras, der slitter den ind her. Til Santin. Dunk igen. Santin holder balancen. Og det gør han flere gange. Godt spillet her på Lanyos. Godt målmandsspiller der. Ja! Nikolaj Jørgensen! Ja, det er fantastisk. Perfekt og højre ben. Og der snik. Åh, oh, ja, det er godt reddet. Fantastisk hovedspillet er blunket. Lige så fantastisk redning af Wieland. Godt på tværs her. Ajija. Blondel, der finder kaptajn Høfgans. Og den må ikke passere videre der. De kommer til afslutning. Og DJ, dårlig opdækning. Panik i FC København forsvaret. Og så er der igen jubel blandt hjemmepublikummet her. Thomas Christensen igen. Donk. Peter væk. Men man skal bare få lidt belejring nede i den ende af banen her. Godt spillet. Oviedo. Arbejder godt sammen med Vingård. Der på linjer. Nej. Det er dårligt udnyttet. Lanyas, der lige smider den her til Claudemir. Der. Lars Jakobsen undtagelsesvis igennem på højre kant. Santin kommer op. Oviedo. Og 2-2! På Lanyas ligger derinde. Og har slet ikke nogen markering på. Og endnu en gang må vi bare sige, når de kommer igennem på kanten, så går det simpelthen forrygende jo. Brygge arbejder sig fremad, eller forsøger at gøre det, men det er ikke så godt at blondet. Lidt bedre i anden omgang af ham. Carla er med til at tilbage råber. Rafaelov, ham skal de altså passe på. Han var ikke kommet derind. Og det gør han. Meunier, afslutning. Og drop. Nej, de heldige der. Væk med den, væk med den. Sådan. Svineheldig, men den tager vi altså også lige med. Nej, miraklernes tid er ikke forbi. Og der kommer kontramuligheden. Der kommer muligheden for definitivt at sænke den målscorer Bolaños. Nej, den skal ind foran. Nu skal den, fordi der ligger altså både Santin og Nikolaj Jørgensen. Lidt for egoistisk. Og så selvfølgelig den åbne mulighed for lige pludselig at få to hold med i turneringen. Sigurdsson. Og der kommer den desværre. Hvor er den surt det her. Lestien, der lige er kommet på banen, har vel dårligt haft en berøring. 91 minutter er gået. Og der er annullering. Det er annulleret, der er offside. Eller frispark, eller hvad er det? Det må være en offside-annullering, der kommer her. Dramatisk. Det er altså nummer 16, vi skal holde øje med i billedet. Og den er egentlig god nok, som jeg ser det her. Er den det? Ja, det tror jeg. I en top-dramatisk kamp her, hvor målmanden, altså også Kujovic, kommer med frem. Sidste mulighed i kampen. FC København på vej mod playoff i Champions League-turneringen. Og den der, så er der altså ikke nogen målmand nede den anden ende. Skulle vi lige tage et lille skud, Santin, eller skal vi bare hygge os lidt med bolden der? Ja, den skal vel bare lægges ind, ikke? Sådan, ja, skal vi... Ja da! Skal vi ikke bare sige de videre, Jesper? 3-2.